Hej YouTube. Det er i dag har vi en gæst, der hedder Mommes Butterboy. Det er ikke nogen en ko. Og vent. Som man kan høre, er en ko. Hvad er der til på? Fejl, Markus, gå væk! Hej! Jeg siger lige hej til gæsten. Det er en ko. Jeg dræbte ham ikke. Er du helt stille? Hey, for helvede. Luke, kommer du ind på kæmpe? Jeg mener, kan lære det, men kommer du ind på kæmpe? Ja, helt præcis. Er du inde på kit PvP, eller på kit PvP, ja? Ja. Dræb Markus! Nej, ikke mig. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort nogen ting. Løg! Hallo, Markus. Hvad? Markus, hvor er du henne? Det er døde. Jeg løb Markus ud til det der pinke telt. Der er min ting. Okay. Bare løb videre på det pinke telt. Er det ikke grønt? Kan du ikke have aftensmad? Jeg har ikke. Nå, okay. Og så bare gå ned til det der is, Markus. Det der sager is lige ned ved enden. Markus, hvor er du? Hej, Markus. Lad Du bare lære det. Du skal ikke dræbe mig. Jeg har faktisk en chantelammo. Ja. Jo. Ja. Hvorfor siger jeg jo det? Hallo. Ja, vi dræber ham her. Nej. Jeg er den. Jeg vil have næsestaren. Jeg vil have næsestaren. Vi henter lavaen. Ja, vi er i tæt PvP. Jeg kommer. Jeg jagter en eller anden guy uden nogle ting. Find en dakker på politiet. Goddag. Næste. Hallo, der er hjælp. Nej, du må ikke dræbe os. Hvor er du, Luke? Han er væk. Lad lige komme. Luke, hvor er du henne, din kød? Hallo? Hej. Det er min far, der siger, jeg er en ko. Hej, Fluk. Hej, Fluk. Hej. Det lød lidt sært for. Goddag. Ja, Luke, noget ting. Du spammer din mus lidt for mig. Mangler du bue og pile, Luke? Fordi sådan der. Hallo, jeg kunne lige op og hente en politiet. Mad til dig. Fedt, der er så meget. Har du brug for mad? Yes, jeg bruger min lag imod dem. Au, det virker. Okay. Kan man bruge dit lag imod dem? Kæt PvP. Men jeg skal lige organisere mit inventory. Det var noget bare af det. Kan ikke lige, når mit inventory ikke er organiseret. Ja! Jeg parkourer mig op. Jeg har 2 næsestars.
Havde mig kommet i hus? Jeg har 30 nætter specielt. Fire aspect svær. Jeg brænder, og jeg dør nok lige om lidt. Fordi jeg død. Kæft. Der var nogen, der one-shotter mig med sådan en sær på uge. Faktisk tog en. Holy shit, så helt Luke, hvor er du? Luke, vi mødes, hvor man skal hoppe ned ved portalen. Luke, hvor er du? Hallo. Ikke hop ned. Jeg er på vej. Jeg kommer også. I skal lige joine teamet. Jeg er virkelig god til det, Hey, hvordan siger jeg ja til den der dumme invite-ting? /team join mellemrum TM Gamers. Team join LMG Gamers. Ja, alle for hende. Gamers, sådan. LMG Gamers, what the? 2. Hvad skal LM. Ja, sådan. Jeg joiner teamet. Godt, så kan vi ikke slå hinanden. Hey, Mark. Okay. Godt så, drenge. Hvor befinder I jer? I øjeblikket. Der er Luke. Jeg bag dig, Luke. For helvede for mig, vend dit hoved i baglæns. Aus. Det må jeg gøre den næste. Der er min buks. Jeg er så god. Okay, jeg er lidt skrevet. Shh. Hvorfor nytter led efter nogen med diamantbukser, som der ligner en Pikachu, fordi det er mig. Hallo, Altså med grotten. Ja, grotten. Er det gode ting? Ja. Okay, jeg er på vej. Hvad? Hvorhen? Ned i grotten. Hvad for en grotte? Jeg løber bare direkte derned. Hvad for en grotte? Grotten. Hvad for en grotte? Grotten. Den grotte. Der er fuld diamond gear. Jeg er fuld diamond. Hey. Ja. Okay, jeg er nået op i spawn. Jeg fik et sharpness i ved diamond, så du putter lige med den der chest og får næsten fuld diamond i hvert fald. Gem. Også noget af ting, jeg ikke har brug for derude. Og ja. Godt så. Er der nogen, der er døde? Markus. Du er lige der, Markus. Drenge? Ja. Markus, du stod lige der. Hvor gik du hen? Nå, faktisk. Luke, bag dig, Luke. Au. For satan. Okay, jeg har tænkt mig at være